Ugebladet. Danmarks royale ugeblad. Nu er Vild med Dans-feberen for alvor startet. Billedbladet har i dag været nede til pressemødet, hvor vi har mødt de 12 skønne par, som vi fra fredag den 13. september, hvor der er premiere, skal følge i tyk og tynd helt frem til den 29. november, hvor der er premiere. Rigtig vildt. Her er hun, Sara Grünewald, den nye værtinde på Vild med Dans. Følg med hver fredag. Det er på TV2, og det er klokken 20. Ta-da! Danmarks modigste danser. Jeg glæder mig til Vild med Dans, fordi jeg selvfølgelig skal danse med Mathilde. Jeg glæder mig til at se hende udfolde sig i mit univers, dansens univers. Og jeg håber selvfølgelig, at hun får en fantastisk oplevelse. Og ikke mindst med jeres hjælp, fordi det er jo jer, der skal stemme os videre fredag til fredag. Ja. Men hvad glæder du egentlig selv til, Mathilde? Jeg glæder mig til at lære noget nyt og blive hyldet ind i dansens univers. Og blive klogere på det. Det er et fantastisk univers. Ja, jeg glæder mig nok også lidt til de der fjorder. Jeg er med i Vild med Dans, fordi jeg synes, det er en vildt udfordring. Og jeg glæder mig sindssygt meget til at lære at være bedre til at koordinere min underkrop og min overkrop, til at holde balance og bare til at have det mega sjovt. Jeg er jo med, fordi jeg skal lære dig at danse så godt som overhovedet muligt. Det var også rigtigt. Og det glæder jeg også rigtig meget til. Det skal nok blive sjovt. Ja. Det har været sjovt. Meget sjovt. Altså, hvis mine fødder først kommer rigtig i gang, så kan vi komme rigtig langt i Vild med Dans. Vi glæder os rigtig meget til de næste mange uger i selskab med dejlige Vild med Dans. Tak fordi du kom. Tak for det.